Jeg tænkte på, at vi skulle lave sådan, hvor der sidder to, og de begge to har den samme stol. Men så til sidst, så kommer der en anden en med en stol mere, så de begge to har. Hvad fuck laver du den her spørgsmål? Det er sgu ikke din stol, er det? Det er din stol, eller? Jeg synes, det er en bedre idé, at vi lægger en film ind, hvor der er en, der stjæler min mobil. Fanden med lort i det der. Ja, det er lort i det. Jeg synes, det er lort i det. Nej, to stoler. Prøv lige at høre her. Det, de sidder og siger derovre, det er der bare slet ikke i orden. De skal tale ordentligt og respektere hinandens holdninger og meninger. Slut.